banke på. Hvem der? Det er Jenny. Jenny hvem? Jenny Big Graceful. Ej, altså hold op. Det er 6. gang, du fortæller den i dag. Du er altså nødt til snart at finde på en ny. Ja. 2 kannibaler spiser. Nej, stop så. Ellers får du en på kassen. Boldkassen. Ej, altså. Med den humor skal vi ud nu. Den er næsten lige så dårlig som Emil Roersens humor. Banke på. Hvem der? Det er Ida. Ida hvem? I dag er det Anders fødselsdag. Okay, vi skal ud nu. Luk os ud! Hjælp! Har Emil Roersen virkelig så dårlig humor? Ja, det har han faktisk. Hvad må der sker i næste afsnit? Følg med i morgen.